Med Certex GH-kran bliver din hal eller dit værksted lige pludselig lidt større. Kranens konstruktion giver dig nemlig mulighed for at udnytte pladsen bedre. GH's kraner er lette, men kan løfte meget. Vores kraner bruger mindre bærebjælker og køreskinner, og dermed kan du spare både byggematerialer og plads. Den lave vægt skyldes blandt andet, at vi har erstattet den gammeldags kontravægt med en smart fjederbelastet rulle, som holder hejseværket sikkert på plads, når det ikke er belastet. GH's kraner er designet til at give så stor løftehøjde som muligt. Det har vi gjort ved at gøre taljerne mere kompakte. Kranen og køreskinnernes lave vægt betyder, at vægten holdes på et minimum og dermed også belastningen på fundamentet og byggekonstruktioner. GH's kraner udnytter ikke bare pladsen bedre i højden. Også langs væggene minimerer vi spildplads. Vores talje- og løbekat er nemlig konstrueret til at fylde mindst muligt i bredden, så krogen kan arbejde tættere på væggene. Certex GH giver dig altså mulighed for at udnytte pladsen i dit værksted eller din hal bedre. Eller du kan bygge lidt mindre og spare penge til byggematerialer og til opvarmning år efter år. Certex GH sikrer dig mest arbejdsrum.